God aften. Det er den 11. januar 1914, og jeg befinder mig i en af Danmarks 23 bygninger, der er over 17 etager høje. Lige den her bygning er et hospital. Det er nemlig Herlev Hospital. Og jeg vil forsøge, så meget jeg har kræfter til, at berette herindefra, hvordan det er at ligge her og være patient, og samtidig have sine egne refleksioner af det, der foregår, sine egne tanker omkring, hvad der kunne gøres bedre, og hvad der er så fantastisk godt, så man bliver helt rørt. Alt det vil jeg gerne have lov at dele til jer, som forhåbentlig går derude og er rigtig raske, og være glad for det. Jeg gør så meget, som sagt så meget, som jeg magter, og i morgen vil jeg se, om jeg kan fortsætte lidt. Hej fra Rosa.